vi vil nu forsøge at trække sæsonkortholdere, og for at I kan se, at vi ikke snyder med noget, så har vi et Excel-ark, hvor vi har alle vores sæsonkortholderes e-mail i. Og der er lavet en formel, som der gør, at vi trækker et tilfældigt e-mailadresse på vores sæsonkortholdere. Og der kan vi se, at vi har en e-mailadresse her, så den noterer vi lige herovre. Der kommer den næste. Efterhånden, som vi får udtrukket vores sæsonkortholdere, så vil de hver især modtage en e-mail med billetter til kampen i morgen. Og så håber vi selvfølgelig på, at I vil glæde jer over at have fået billetterne og er med til at skabe en god stemning i morgen, så drengene kan mærke, at der endelig er tilskuere på Kipfus Park igen. Vi ses!